Ja, vi har masser af husdyr. Der er så mange rotter, at de skubber ølene ned fra hylderne. Og de gamle i ejendommen, de fodrer dem i tagrenderne. De stakkels unger. Madammen op på tredje, hun laver jo ikke andet end at råbe af dem, når de leger nede i gården. Hvor fanden skal de ellers være? Der er jo ikke meget plads, når man bor 8 børn i en lille toværelses. Når de skal have lidt luft, så tager jeg dem nogle gange ned på badeanstalten i Aarhusgade. Så får de da i hvert fald lidt plads. Ja, manden han fylder jo også. Nu har jeg godt nok smidt ham på porten. Han har aldrig forstået, hvad det vil sige at være gift og have børn. Han laver ikke andet end at bruge pengene og være ude med fruetimmerne. Forleden dag, der stod han foran opgangen og kyssede med en dame. Jeg fandt ud af, at hun hed Kate, da han løb efter hende. Så er der jo også lidt mere plads til børnene. Nu har jeg nemlig smidt ham på porten. Men jeg har det godt. Jeg har det godt i min lejlighed. Jeg flytter ikke herfra. Ikke før de skal bære mig ud med fødderne først. Så flytter jeg ind i en etværelses med låg.